ret hurtigt fandt jeg ud af, at det, som jeg brænder for, det er at udvikle og skabe noget. Det var det, jeg synes, der var det allersjoveste. Det er en ære at få lov til at blive ved med at videreudvikle de produkter, som nogle gange har eksisteret næsten 100 år. Det synes jeg er vildt fedt. Og sådan stadigvæk holde det inden for DNA'et, så man ikke er i tvivl om, at det er Anthon Berg, eller man ikke er i tvivl om, at det er Thomas. Jeg tror for mange, så er vores produkter forbundet med rigtig gode minder. Helt tilbage fra barndommen. Så det er sådan en... Ja, det giver varme, det giver hygge, når man tænker på vores produkter. Jeg hedder Signe, og jeg er produktudvikler på Toms. Og her har jeg arbejdet i 9 år. Når jeg skal lave et nyt produkt, så finder jeg først ud af sammen med marketing, hvilken retning. Hvad smart? Hvad kunne være fedt at få på markedet? Og så får jeg så ingredienser hjem. En stor del af mit arbejde består af at lave en prøve og smage det og kassere det og lave det nyt og smage det og kassere det. Og det gør jeg enormt mange gange. Mit job består jo i at samarbejde med rigtig mange forskellige mennesker. Dem i produktionen, dem har rigtig meget samarbejde med, når vi skal lave nye produkter. Fordi det er jo dem, der ligesom kender maskinerne. Så det er dem, jeg går ned og siger, jeg skal lave det her, hvordan gør vi det? Så det er en af de ting, jeg synes, der er rigtig fedt at være på Toms. At vi har jo produktionen lige ude i vores baghave, og stort set alle faggrupper omkring os. Det er mega fedt. Altså, jeg trives rigtig godt med mange forskellige bolde i luften, og så trives jeg ved at have et godt samarbejde med mine kollegaer, og mange forskellige kollegaer. Jeg tror, at alle mine smilerynker faktisk er kommet herudfra. Vi har det mega sjovt. Det betyder rigtig meget at have en masse dialog og pingpong med mine kollegaer. Og selvom vi ikke kender hinanden nødvendigvis særlig godt privat, så har vi alligevel sådan en historie sammen, fordi vi har skabt nogle produkter sammen. Altså, det er et kæmpe hit for børn og barnlige sjæle, at jeg arbejder ude på Toms. Her er en, der er næsten er klar. Det er altid en god historie til et middagsselskab, sådan en icebreaker. Og så er det jo nærmest en drøm at få lov til at spise chokolade, og skulle spise chokolade dagen lang. Og endda få penge for det. Jeg synes, det er flot, at en relativt lille dansk virksomhed kan gøre sig så, altså markere sig ud i verden, som vi gør. Og det gør vi jo primært med vores flasker. Det er jo et rigtig, rigtig stort produkt. Det ligger nummer 1 på likørflasker. Der er ikke nogen, der er større end os. Så når jeg står i en lufthavn og ser de produkter, jeg har stået og puslet med inde i laboratoriet, og nu står de der på hylderne, bliver jeg meget stolt af. Jeg vil gerne have, at folk ser det og køber det. Hvis det er væltet, så rejser jeg det op, så det står flot. Inden et produkt kommer ud på hylderne, der har de jo været igennem mange menneskers hænder. Så det er et kæmpestort puslespil og samarbejdsøvelse. Men vi har gode folk ansat på alle pladser, så selvfølgelig lykkes vi. Og selvfølgelig bliver vores produkt en succes. Jamen, i det hele taget, når jeg så står i lufthavnen, og jeg kan se min sidemand, og vi har taget af vores produkter, særligt dem, jeg selv har lavet, så får jeg nogle gange lyst til at sige, ej, ved du godt, det er mig, der har lavet det. Fordi jeg selv er så lidt stolt, og jeg håber også sådan lidt på, at det sådan kan smitte af. God weekend.